Lidt glat. Jakob. Hvor fanden er I hættet hen dog? Tak. Det vil jeg sige, især i de her glatte tider. Jeg skal lige... ligger der et ordentligt gren der. Det gik lige. Kan vi tage den her? Nej, det var dumt. Det var ikke perfekt. Men den var der. Jeg har aldrig gjort noget. Lykkes. Her skal vi se, om de andre kommer op. Så er der kamera på, guys. Tror jeg. Hvad skal der trykkes til, du? Den er det, jeg kan glat. Man kan altså ikke lige tage en highline. Det troede jeg lige, jeg kunne. Ja, og snæver af helvede til. Især når man ikke kan komme op og få en highline. Tag den her. Den er rolig. Den her. Den her. Og den her. Det var da lige lidt til den galde side.